Hvad er egentlig et bibliotek, kan man starte med at spørge, og hvad er det, hvordan skal vi definere et bibliotek, og hvad er dets formål? Og der ved vi jo alle sammen, at i løbet af de i løbet af de sidste 10-15 år, så har hele den samfundsmæssige kontekst og dermed bibliotekernes samfundsmæssige legitimitet ændret sig. Der er brug for en ny biblioteksmodel, der er med til, hvad de udfordringer samfundsudviklingen stiller os overfor, og som også kan synliggøre de potentialer, der ligger i biblioteket i det moderne kultur- og oplevelses- og videnssamfund. Og tendenserne, som vi har også hørt om lidt før, jeg tror ikke, jeg måske har helt så sådan dystopisk syn på den, som Henrik Jensen måske havde, men jeg skal heller ikke gå ind og snakke så meget om den, fordi det kunne jeg sådan bruge et helt semester på IVA på at gennemgå det her. Så det vil jeg springe over i dag og sige, det er jo sådan set de rammer, vi er underlagt i de her år. Det er globaliseringen, det er aftraditionaliseringen, det er den kulturelle frisættelse, som alle sammen er med til at danne rammen om det, vi kan kalde et viden- og oplevelsessamfund. Og det er også det, der blev fremhævet i rapporten om folkebibliotekerne i videnssamfundet, der udkom for ikke så forfærdelig lang tid siden. Men altså, hvad er det så, bibliotekerne kan, og hvad er det, bibliotekernes formål er? Og der er det sådan en påstand, og vores påstand det er, at hvad skal folkebibliotekerne kunne hjælpe os med i dag? Altså for det første er der de første to formål, kan man sige, erkendelse og engagement, de handler især om det enkelte individ, det Henrik Jensen var inde på, hvad er der i det for mig? Men det handler alt sammen om, hvordan det enkelte individ i deres søgen efter mening og identitet i et komplekst samfund kan finde sig selv. Og de to andre er måske mere samfundsmæssige mål, nemlig empowerment, der drejer sig om udvikling af stærke og selvstændige medborgere, der selv kan løse hverdagens problemer, og innovation, der handler om at give nye svar på praktiske problemer, eller måske rettere at udvikle helt nye koncepter, metoder eller kunstneriske udtryk. Begge dele er forudsætningen for, at vi som nation klarer os i den globale konkurrence, og i forhold til det kan man så sige, at der er det interessant at se på, og det mente man i hvert fald fra Biblioteksstyrelsens side, at se på, hvordan bibliotekerne kan inspirere til at styrke kreativitet og innovation som et konkurrenceparameter i videnssamfundet. Det stod der faktisk i den rapport. Men i den situation var der brug for at udvikle en ny model. Jeg har været med til at lave en gammel model, som nogle af jer sikkert er blevet undervist efter i tidernes morgen på biblioteksskolen, og den skal jeg ikke hænge mig i her i dag. Men der var brug for en ny model, og derfor fik vi på IVA en henvendelse fra styrelsen, om vi kunne bidrage med en nytænkning af bibliotekets formål og det tro. Og det så i samarbejde med mine to kære kolleger, Henrik Jørgensen og Kasper Vingegaard Rasmussen, udviklede vi så en ny model, som kom til at se sådan her ud. Og altså det, der er vigtigt at sige, at i den her model har vi så opstillet de fire formål, erkendelse, erfaring, empowerment, engagement og innovation. Men det, der er spændende, det er at se de rum, der optræder imellem de her forskellige overordnede formål. Og det kan så kaldes for inspirationsrummet, læringsrummet, møderummet og det performative rum, der har forskellige karakterer ved sig. Så det kan man sige, at det vigtige er at sige, at de her sådan, rum, det er jo sådan et rum i mere abstrakt forstand, I skal ikke sådan se dem for, altså som om de ligger ved siden af hinanden, at man skal indrette sådan et bibliotek med en firedeling, og så går man ind for neden, og så er der et rum af hver. Det er jo nogle abstrakte rum, man skal tænke på den måde, og man skal prøve at se dem også, som de ligger her. De er tonede i nogle forskellige farver, og de har nogle overlapninger, og de har måske også et centrum derinde. Det skal jeg nu ikke sige så meget om. Der kan man nok lægge alt efter sit eget temperament, hvad man vil inde i det her centrum. Men det, der er opgaven i dag, det er jo at få de fire rum til at spille sammen, sådan at bibliotekets arkitektur, indretning, tilbud, programmer og valg af samarbejdspartnere, alle sammen understøtter udviklingen af de her rum. Og det, jeg vil gøre nu her, det er at prøve meget kort at give en definition på hver af rummene, sådan at man måske har lidt mere at
arbejde med, hvis man skal prøve på at tænke i de her former for rum. Hvis vi starter med inspirationsrummet, jamen så er det jo rammen om meningsfulde oplevelser, det vil sige oplevelser, der rykker os. Og det kan ske gennem fortælling og andre kunstneriske udtryk. Det kan være inden for alle medier, kulturformer og genrer. Inspirationsrummet skal give lyst til at gå ud over det gængse valg og komme igen. Og biblioteksrummet skal også være en oplevelse i sig selv, og det kan fungere som en scene for eventsarrangementer. Så det er sådan set definitionen af det rum, og I kan se, at det ligger især imellem erkendelse, erfaring og innovation. Og hvis vi skal se på praktiske eksempler på, hvad kunne det så være? Jamen, billedet til venstre, det er et billede, jeg har taget inden for ganske nylig, vil jeg sige, inden for det sidste år på et bibliotek, jeg har besøgt, jeg skal ikke sige hvor. Men man kan sige, det var ligesom sådan, altså det er det, som bibliotekerne i mange år har betragtet som formidling. Altså, at man kunne opstille nogle bøger, så kunne man sætte et skilt henover, og her kunne man finde spænding. Og det har vi nok alle sammen oplevet, og vi har sikkert også fundet nogle rigtig spændende romaner her. Men det kunne godt være, at i dag, og især i forhold til, hvis man skal nye målgrupper og yngre målgrupper i tale, finde en lidt anden form for udvikling. Og der synes jeg, at Lyngbys projekt fra Lyngby Stadsbibliotek, det der hed fra kulturfabrik til oplevelsesrum, jamen det er jo netop et glimrende eksempel på en helt nytænkning af, hvordan man kan bruge bibliotekets rum. Der har man indsamlet tøj fra en hel masse borgere i Lyngby, der er kommet og givet gamle tøj. De har også lagt fortællinger ved, for eksempel en brudekjole, og hvordan brylluppet var, og det, nogle af dem er blevet udstillet, og nogle af dem er blevet syet om af nogle unge modedesignere, der går på en tekstilskole, eller hvad det er i Lyngby. Jeg kan ikke helt huske alle detaljerne i det. Og det endte med en fantastisk modeopvisning på biblioteket, hvor de her sådan, genbrugstøj blev fremvist for publikum. Og det kan man sige, det er jo altså en udvikling, og det interessante er jo, at det ikke er bare noget, hvor vi taler om, at det ene er for 50 år siden, og det andet er for et år siden. Altså det er faktisk nogle tendenser, der findes samtidig i dag, og hvor man måske kan sige, at det er måske meget godt, hvis bibliotekerne rykker sig lidt. Et bibliotek, der har rykket sig rigtig, rigtig meget, eller ikke rykket sig, fordi det er blevet helt nyt og nyindrettet, og sikkert mange af jer har været der og valgfartet derop, så jeg behøver ikke at sige så meget om det. Men det er jo en fantastisk udvikling, at man har det her, at det selve rummet, der er en oplevelse. Den måde, at man har gentænkt rummet på, og brugt hele rummet som en del af en formidlingsstrategi med det røde bånd, der skal trække os gennem biblioteket, som skal bruges til at vise, at biblioteket har af medier og inspirerer os til nye oplevelser. Og hele den måde, at det er også sådan et labyrintisk rum, hvor vi bliver trukket, vi bliver nysgerrige, vi skal hele tiden lige se, hvad er der på den anden side. Det synes jeg er rigtig spændende. Det minder mig om, at jeg snakkede om det her på et foredrag, jeg har holdt på et Christianshavns bibliotek, da det var nedlægningstruen, så talte jeg også om biblioteket som oplevelse, og man skulle blive truppet lidt ind i rummet og om bag reolen og se, hvad det var. Og der var en ældre dame, der rakte hånden i det, og sagde, jeg har ikke lyst til at blive truppet nogen steder. Og det er jo også legitimt, det er jo også legitimt, men det siger noget om den der kamp, man kan stå i, når man skal indrette den form for rum. Men det er jo også et virtuelt rum, og bare et enkelt eksempel, det kunne være noget af det, der ligger under det, der hedder Hørbar, hvor man kan gå ind under musikbiblioteket.dk, og så blive inspireret til at høre en helt masse musik, man måske lige havde tænkt sig i nogle genrer, man ikke lige kendte, eller nogle baggrunde, man ikke kender til. Så det er jo også samarbejdet mellem det fysiske rum og det virtuelle rum, kan jo også være rigtig spændende. Læringsrummet, jamen det er jo så der, hvor børn og unge og voksne, de skal opdage og udforske verden og styrke deres kompetencer og muligheder gennem fri og uhindret adgang til information og viden. Og de skal også både i analoge og digitale medier, og de skal styrke læring. Og der kan man så sige, jamen hvad er læring? Det er heller ikke et foredrag om læring, for det kan man også holde et helt semesters undervisning om, og have kolleger, der gør det glimrende. Men meget kort sige, at det er jo i dag en dialogorienteret proces, der tager udgangspunkt i brugernes egne erfaringer og deres ønske om at definere deres egne læringsbehov. Og det vil sige, at vi kan jo altså ikke mere lave læringsrum, der ser sådan her ud.
Det var jo rigtig, rigtig hyggeligt. Det var noget, jeg opdagede, eller jeg har taget billede ned på Mubarak-biblioteket i Cairo, hvor de små børn kommer om lørdagen og lærer engelsk. Og det var fuldstændig som at gå tilbage til min egen skoletid, og i øvrigt, de var jo rigtig glade og tilfredse. Og jeg ved ikke, om der var lidt mere pligt, der var rettigheder i denne her form her. Men uanset hvad, så tror jeg ikke, vi skal tilbage til den form. Vi skal jo finde nogle andre måder at lære på. Vi skal lære i grupper, vi skal lære sammen. Og her nede i højre hjørne er et lille sødt eksempel på et læring, hvor et projekt, hvor man skulle læse højt for sit kæledyr. Det er et typisk amerikansk biblioteksprojekt. Jeg elsker, at de har også sådan nogle sleepover parties, hvor alle børnene kommer i pyjamas, og så skal de sove der. Og så skal de... Men altså, egentlig en meget, meget skøn idé, ikke? Fordi hvem kunne man bedst tænke sig i hele verden at læse højt for, når man er den alder? Det er jo netop ens egen elskede hund. Men man kan sige, at altså, det, der er vigtigt at sige, det er jo, at læring i dag er jo noget, der sker i uformelle rum, i uformelle sammenhænge, og det sker gennem leg og musisk udfoldelse og mange andre former. Det, man også kalder for edutainment og infotainment, at det skal være sjovt at lære, det skal være noget, der er interaktivt, og det er jo simpelthen noget af det, som hvor bibliotekerne også i høj grad kan være med. Og det kan man også være på nettet. Et enkelt eksempel, det er det, der hedder Danskernes Akademi, hvor biblioteksvagten er gået ind og har tilbudt at udbygge noget af den viden, man har fået. Så det er en anden form for virtuel læringsrum. Jeg ved ikke, hvor mange der bruger det. Jeg har ikke brugt det selv. Det kan være, at nogen kan fortælle bagefter mere om, hvordan det fungerer. Men ideen i, at man simpelthen siger, at her er noget, bibliotekerne er rigtig gode til, vi går ud og udbygger den læring, der er sket i et fjernsynsprogram eller radioprogram. Møderummet, det er jo så det åbne offentlige rum, hvor brugerne som et tredje sted mellem arbejde og hjem kan møde andre, både nogen, der er ligesom dem selv, og nogen, der er forskellige fra dem selv. Det tror jeg er noget af det aller vigtigste for biblioteket i dag. Det er jo det sidste offentlige, gratis mødested, vi har i mange lokalsamfund. Og det, at vi alle sammen skal møde nogen, vi møder mange, der er ligesom os selv, men vi skal også møde nogen, der er forskellige fra os selv. For nogen er så næsten det eneste sted, vi virkelig møder nogen, der er forskellige fra os selv, det er, når vi tager linje 3A eller linje 4A ned gennem byen, og pludselig opdager man, hvordan byens rum forandrer sig, fordi at der er nogen nye, der står på, og nogen, der står af, og når man kører ned gennem Nørrebro og rundt, jamen så er folk pludselig helt anderledes, end de var, da man kørte igennem Svanemøllen. Og det er sådan et rum, hvor vi ikke behøver måske at kommunikere direkte. Vi behøver måske ikke indgå i et fælles kommunikationsprojekt, men vi bliver mindet om, at vi er en del af en sammenhæng, og vi er mindet om, at vi er mange forskellige grupperinger, der skal leve sammen i det her samfund. Og det er det, som biblioteket som rum kan gøre. Vi kan også møde meninger, der bekræfter os selv, og det kan udfordre os gennem diskussion og debat. Og det er der jo ikke så forfærdeligt mange åbne steder, hvor vi møder så mange forskellige mennesker. Og biblioteket er jo stadigvæk det sted, hvor hvis man går ind i et bibliotek, så er chancen for, at man møder et udsnit af hele den danske befolkning størst. Det er ikke som at gå på Louisiana, hvor vi møder det grå hattedame-segment, der er glade for den gode kaffe deroppe. Og det er ikke som, hvis vi går måske på Rust. Hvis du går ind på biblioteket, jamen så er rent statistisk, det er en gennemsnit af den danske befolkning. Så det er jo faktisk rigtig spændende, at vi har de her møderum stadigvæk. Og det møderum, det skal jo understøtte empowerment og engagement, og det kan det jo også gøre på mange forskellige måder. Jeg har igen et lille drilsk billede fra et bibliotek, nogen måske vil genkende, jeg vil ikke sige, hvor det er, men som har inden for ganske få år siden med hjælp af en meget, meget kendt dansk arkitekt indrettet et møderum, der ser sådan ud, og desværre virker automaten ikke. Der er jo ulige noget hyggeligere i caféen på Malmø Stadsbibliotek, som er lavet i sammenhæng med en lokal kæde, og hvor der så er mulighed for uforpligtende møder, og hvor man kan være sammen
i mere engagerende møder, også måske i mere intime møder, som herude i det nye Ordrup Bibliotek, hvor hele indretningen ligger op til, at man ligefrem kan mødes på en anden måde. Det kan også være møder via nettet, hvor Roskilde Bibliotek er gået med i at lave et netbaseret mødested, der hedder Ageforce. Det er sådan en slags måske elite-dating for 50-plussere, hvem ved, man kunne prøve. Men i hvert fald det, at man kan mødes med andre, og at man også kan både blive i det virtuelle rum, men man kan også aftale at mødes og lave nogle grupperinger og klubber, og det er biblioteket også hjælpsomt med, hvis man vil lave en eller anden form for samarbejde. Så på den måde kan man altså også mødes i cyberspace, og måske alligevel mødes face to face en anden dag. Endelig er der jo selvfølgelig dialog på græs, som den eksisterer, hvis det ikke mere denne her sådan, scene i Københavns Kommunes Biblioteker, men mange andre af den slags scener, hvor man tager nogle aktuelle emner op, og hvor man har den netop meningsudveksling, og hvor biblioteket bliver en ramme om den demokratiske debat, som er utrolig vigtig, så det ikke helt bliver overladt til spindoktorer og til medierne, men at vi kan mødes med mennesker og være med mennesker sammen. Det sidste rum er det performative rum, og det er jo et sted, hvor brugerne i samspil med hinanden kan få inspiration til at skabe nye kreative udtryk i møde med kunst og kultur. De kan få adgang til værktøjer, der understøtter deres kreative udfoldelser gennem interaktive spil, skrive, lyd- og videoværksteder, og de kan få støtte til deres kreative udfoldelser gennem workshops med professionelle kunstnere, designere, multimedieudviklere osv. Det kan også være en platform for formidling, hvor man kan udgive og distribuere sine værker og produkter, og man kan stille til rådighed for andre, sådan at de kan få glæde af de udfoldelser, man har haft. Man kan sige, at det lyder lidt smule måske som Musical Valley. Altså den her del af det er måske sådan bibliotekernes svar på Musical Valley, tænker jeg i hvert fald lige før. Og det understøtter jo især engagement og innovation. Et eksempel er Bibliotek 10, som er en målrettet bibliotek i Helsinki, som især målretter sig til unge, hvor man har mulighed for at redigere sine musikvideos eller redigere sin musik. Der er en scene, hvor man kan spille, man kan låne sine ting ud, og man kan være en del af en fællesskab omkring de her ting. Også projektet Ordskab 2200N, som var et projekt, hvor unge fra Nørrebro kunne skrive en historie på selvfølgelig 2200 ord lige præcist, og de blev udgivet i en antologi sammen, var også en måde at styrke identitet og de unges identitet i lokalsamfundet. Jeg kan huske, at jeg sad i radioen og hørte tilfældigvis en ung pige læse højt om sin bidrag til den antologi. En ung pige med anden etnisk baggrund, der fortalte om sin tur netop med bus 5A ned gennem Nørrebrogade, og hvordan det prægede hendes dag, og hvordan hun oplevede hele den stemning, der var i den bus. Det er jo sådan et projekt, hvor man kan sige, at man virkelig tager de unge på alvor. Og endelig er der jo også projektet Demoteket, som er et københavnsk projekt, hvor fem biblioteker har samarbejdet om at prøve på at lade unge indsende deres demoer, derfor hedder det Demoteket selvfølgelig. Det kan være musik og litteratur og film, og det stiller man så til rådighed, sådan at andre kan komme til at låne det og bruge det og høre det, og der laves arrangementer omkring det. Og alle de her tre eksempler, det er jo måder, man understøtter de unge kreative vækstlag, eller det, som også hedder do-it-yourself-kulturen. Det er jeg ikke sikker på, at Henrik Jensen vil bryde sig så meget om, fordi det er jo netop den her, se mig, hør mig, jeg kan, jeg vil, men jo også en fantastisk kraftfuld, innovativ kraft, som netop måske er utrolig vigtigt, at bibliotekerne også bliver et væksthus for den form for kreativitet. Og det kan man jo sådan sige helt overordnet, at det bliver jo en af de helt store udfordringer i fremtiden, at åbne for aktiviteter, som kan inspirere til kreativitet og innovation.
Ikke kun fordi, at vi som samfund skal have noget at leve af, men også fordi, vi skal have noget at leve for. Og det kan biblioteket bidrage med gennem læring, oplevelse, engagerede møder og muligheder for at udtrykke sig kreativt. Disse ting kan ikke ses isoleret og hver for sig, men som overlappende funktioner, som spiller sammen i bibliotekets rum fysisk og virtuelt. Det nye ved denne her model, det er, at man kan sige, at det ikke skal være en prioriteringsmodel, men man kan sige, at netop biblioteket skulle gerne kunne give alle disse muligheder for at opleve, opdage, deltage og skabe. Så det er ikke en analysemodel bare, men det er jo egentlig også, kan man sige, en vision for fremtidens bibliotek. Og hvis man skal sådan helt ned i det lidt mere lavpraktiske, hvad det kan bruges til, jamen, så kan den jo både bruges som en ramme om en diskussion af bibliotekets formål og legitimitet, og det er der jo rigtig, rigtig meget brug for, også når man går i dialog med, med sine brugere, med sine politikere, med sit lokalsamfund, så må man jo have nogle ord at sætte på, hvad er det, vi kan, og hvad er det, vi vil kunne fremover. Så det kan den så bruges til en diskussion. Den kan også bruges til, at man napper sine konkrete tilbud og funktioner, og finder ud af, hvad man faktisk har, og hvad man mangler. Og man kan også bruge det til eventuelt at prioritere de enkelte rum, for det er jo ikke alle biblioteker, der skal alting, og det er jo ikke sikkert, at man har ressourcer og behov for, at man skal fylde lige meget ind i alle rum. Hvad vil man prioritere, og hvad er det, man vil opnå? Og så endelig kan man også selvfølgelig bruge den til udvikling af programmer, der skal understøtte de enkelte rum, at man kan lave mere detaljerede funktioner, der understøtter rummene. Men igen skal man huske, at det altså ikke er rum, der hver for sig står alene, men at det hele tiden er aspekter af biblioteket, både det fysiske og det virtuelle. Det der er det store, interessante spørgsmål, det er, hvordan man får rammerne til at spille sammen, og hvordan man kan understøtte det fysiske og det virtuelle for at opnå dette, disse overordnede områder. Jeg vil sige, at man skal bruge modellen som en inspiration, men ikke som en spændetrøje. Det er ikke meningen, at alle skal gøre alt, hvad der står her, men man kan tage udgangspunkt i det, og man kan bruge det som en idéudviklende model.